Strøm fra vindmøller og solceller kan i nogle tilfælde direkte erstatte fossile brændstoffer, f.eks. ved at erstatte benzinbiler med elbiler, eller ved at opvarme vores huse med varmepumper. Og den slags bæredygtige energikilder er nødvendige, hvis vi skal nå regeringens mål om at reducere Danmarks udledning af CO2 med 70% frem mod 2030 og med 100% frem mod 2050. Men vindmøller og solceller er ikke nok. Det er nemlig afgørende, at vi kan lagre energien til de perioder, hvor solen ikke skinner eller vinden ikke blæser. Der er også brug for brændstoffer til fly, skibe og lastbiler, og til den del af industrien, der ikke umiddelbart kan gøres eldreven. En af løsningerne er det, vi kalder Power to X. Og hvad er så det? Begrebet Power to X det dækker over en række processer, hvor vi tager vedvarende energi, så det vil typisk sige enten fra vindmøller eller solceller, og så omdanner vi det til en række kemikalier og brændstoffer, og det er så det, vi kalder for X. Power to X fungerer ved, at strømmen fra vindmøller og solceller bruges i en elektrolyseproces, hvor vand opdeles til ilt og brint. Brint kan enten bruges direkte som brændstof, eller sendes videre i en synteseproces. Her kan forskellige kemiske elementer tilsættes brinten, så der bliver dannet f.eks. ammoniak til gødning i landbruget, eller nye brændstoffer til fly og skibe. Vi kan faktisk allerede i dag lave power-to-x-processerne, men problemet det er, at der er en række energitab forbundet med processerne. Og det gør, at de brændstoffer og kemikalier, vi laver, de bliver for dyre i forhold til dem, der er produceret fra fossile ressourcer. Så her på DTU, der forsøger vi at udvikle nye og bedre katalysatorer til at drive de her power-to-x-processer, så de bliver billigere. Udover grønne brændstoffer og kunstgødning til blandt andet landbruget, kan power-to-x også sikre os kemikalier til at fremstille medicin, plastik og mange andre af de produkter, vi kender fra vores hverdag, og som i dag fremstilles af fossile brændstoffer. Udover selvfølgelig, at vi skal have gjort de her power-to-x-processer mere effektive og dermed billigere, så er det også nødvendigt, at vi får udbygget vores vedvarende energikilder, altså flere solceller, flere vindmøller, dels til at drive alle de processer, hvor vi gerne vil bruge strøm direkte. Det kunne være elbiler, det kunne være varmepumper, men også så vi har nok kapacitet til at drive de her power-to-x-processer, der er en meget vigtig brik i at sikre den grønne omstilling. Power-to-x gør det altså muligt at bruge strømmen der, hvor det hidtil ikke har været muligt. Det kræver investering i forskning og infrastruktur. Det er dog nødvendigt at tænke udviklingen af teknologien sammen med det øvrige energisystem for at nå målene i Danmarks klimaaftale.